Hej og velkommen til en gennemgang af et løsningseksempel på opgaver til sektion 5.1 i VØ-bogen. Det vil sige, at det her er et eksempel på, hvordan I kan løse opgaverne 5.1 til 5.4, de beregninger, der skal til, den måde I kan stille det op på, og hvad I skal tænke på, når I løser opgaverne. Jeg tager udgangspunkt i det her fiktive eksempel, ud fra samme oplysninger, som I får i bogen, og hvordan I så kan gøre. Først og fremmest så har vi heroppe i den første tabel, der har vi oplysningerne for opgaven. Vi får altså her oplyst, at der er en salgspris på 15.000 kroner. Vi får oplyst, at der er variable enhedsomkostninger på 5.000 kroner. Og vi får at vide, at der er en afsætning, altså en mængde, på 50 styk. Inden I går videre herfra, så kan det godt være, at i nogle af opgaverne, at I ikke kun får de her 3 oplysninger, men I får flere oplysninger om omkostningerne. Så bliver I nødt til at lave en beregning, hvor I regner omkostningerne ud, inden I kan gå videre. Så hvis der er flere oplysninger om omkostninger, og ikke bare opgivet et samlet beløb, som her på 5.000 kroner, så skal I altså regne omkostningerne ud først, sådan så I har et samlet beløb for de variable enhedsomkostninger, som I kan benytte i jeres beregninger. Men givet at I har regnet det ud til at starte med, så kan vi gå videre til den næste tabel her, hvor vi skal regne dækningsbidraget ud per enhed. Og dækningsbidraget, det er det, der er tilbage, når vi har betalt de variable omkostninger forbundet med salget af en enhed, når det er dækningsbidraget for enheden. Lad os prøve at kigge på det. Vi har en salgspris, det var de 15.000, den fik vi givet heroppe. Så har vi de variable enhedsomkostninger, det er 5.000 kroner, der skal trækkes fra. Dem fik vi givet heroppe. Det giver så, når vi regner det ud, et dækningsbidrag på 10.000 kroner. Og det vil sige, det er det, der er tilbage af salgsprisen, når vi har betalt det koster os at sælge den enkelte vare. Så kan vi gå videre til beregning af dækningsbidraget i alt for hele partiet. Og her der anvender vi totalmetoden, hvor vi regner totalerne ud, før vi regner dækningsbidraget ud. Og totalerne, det mener vi den totale salgspris for alle 20. Det kalder vi omsætningen, og den finder vi ved at gange de 15.000, der var salgsprisen, med antal vi sælger, altså 50, og 15.000 gange 50 giver 750.000. Så kan vi finde de samlede variable omkostninger. Det får vi ved at finde de variable, og ved at tage de variable omkostninger for den enkelte enhed, som er 5.000, og gange det med antal af enheder, altså de 50. 5.000 gange 50 giver 250.000. Når vi trækker de variable omkostninger fra omsætningen, får vi et samlet dækningsbidrag for hele partiet på 500.000. Så kan vi gå videre til at regne dækningsgraden ud. Og dækningsgraden fortæller, hvor meget dækningsbidraget udgør i procent af omsætningen. Sagt på en anden måde, det fortæller os i procent, hvor mange procent der er tilbage af salgsprisen, når vi har betalt for de variable omkostninger. Lad os prøve at kigge på det. Dækningsgraden beregner vi ved at tage dækningsbidraget, dividere det på omsætningen og gange med 100. I det her tilfælde giver det 66,7. Det er så vores udgangspunkt. Så har I beregnet en stor del af opgaverne i kapitel eller i sektion 5.1. Så kan det være, at I bliver præsenteret for nogle ekstra scenarier. Og der har jeg stillet sådan 3 ekstra scenarier op herovre, hvor jeg har skrevet flere scenarier. Scenarie 1, 2 og 3. Og det vil sige, at i scenarie 1, der bliver vi præsenteret for en ændret afsætning. I scenarie 2 bliver vi præsenteret for en ændret salgspris. Og i scenarie 3 bliver vi præsenteret for ændrede omkostninger. Det vil I opleve i flere af opgaverne, og det kan både være en stigning eller et fald. I det her tilfælde, der har jeg taget udgangspunkt i en stigning i afsætningen i scenarie 1 fra 50 til 70 styk. I scenarie 2 har jeg taget udgangspunkt i en stigning i salgsprisen fra 15.000
til 17.500. Og i scenarie 3 har jeg taget udgangspunkt i en stigning i de variable enhedsomkostninger fra 5.000 til 8.500. Læg mærke til, at de andre faktorer, de er altså stillet tilbage i scenarierne i forhold til udgangspunktet herover, når vi rykker fra scenarie 1, 2 og 3. Og sådan vil det også være i opgaverne. Udgangspunktet er basisscenariet, og så ændrer vi en af faktorerne eller et eller andet i de andre scenarier, og så skal vi så finde ud af, hvad det giver. Det kan være, at I bliver bedt om at regne det ud. Hvis I bliver bedt om at regne det ud, så må vi gentage beregningerne fra basisscenariet. Det vil sige, i forhold til scenarie 1, der kan vi se, at vi har stadigvæk 15.000 som salgspris. Vi har stadigvæk 5.000 som variabel enhedsomkostning. Vi har det samme dækningsbidrag per styk, fordi at hverken salgspris eller variable enhedsomkostninger ændrer sig. Og det vil sige, at vi tjener et dækningsbidrag på 10.000 kroner for hver styk, vi sælger. Også i scenarie 1. Men vi sælger jo flere styk. Det vil sige, når vi så skal gange det op på omsætningen, så må vi sige 15.000 nu gange 70. Det giver 1.050.000 kroner. Det vil sige, at omsætningen stiger. Så kan vi kigge på de variable omkostninger i alt. Der tager vi de variable enhedsomkostninger, gange med afsætningen. Det giver 350.000, og det vil sige, at de variable omkostninger også er steget i forhold til basisscenariet. Når vi trækker de variable omkostninger fra omsætningen, så giver det 700.000 kroner i alt, hvilket gør, at når afsætningen stiger, og de to andre faktorer er det samme, så stiger vores dækningsbidrag altså også i kroner og øre. Men kigger vi på dækningsgraden, hvor vi dividerede dækningsbidraget på omsætningen og gange med 100, så kan vi se, at det stadigvæk er 66,7%. Og det er fordi, vi tjener nøjagtigt det samme per enhed. Nu sælger vi bare flere enheder. Det vil sige, i kroner og øre stiger beløbene, men andelen, der er tilbage, altså den procentvise andel, der er tilbage, når vi har betalt de variable omkostninger, den er stadigvæk 66,7% af det samlede beløb. Så det er scenarie 1. Så kan vi gå over til scenarie 2, hvis vi skal regne det ud også. I scenarie 2, der havde vi, at salgsprisen steg, men de andre to faktorer, det var det samme. Så kan vi gå ned og kigge på beregningen af dækningsbidraget for enheden, altså per styk. Der har vi en salgspris på 17.500, fordi den er steget. Vi har stadigvæk variable enhedsomkostninger på 5.000 kroner. Det gør, at dækningsbidraget på enheden er steget til 12.500 fra de 10.000 i basisscenariet. Så kan vi kigge på dækningsbidrag i alt. Vi kan se, at omsætningen den stiger, for nu skal vi gange de 17.500 med de 50 styk fra basisscenariet. Det giver 800.000 og 875.000. De variable omkostninger de er nu på 250.000. Det var ligesom i basisscenariet, fordi vi har samme enhedsomkostning, og vi har samme antal. Når vi trækker de variable omkostninger for omsætningen, kan vi se, at dækningsbidraget er 625.000. Det vil sige, at i forhold til basisscenariet, der er dækningsbidraget i alt steget, fordi at salgsprisen er steget, og dækningsbidraget i alt er steget, hvilket også giver en stigning i dækningsbidraget totalt, eller dækningsbidraget per stykke er steget, hvilket også giver en stigning i dækningsbidraget i alt. Når dækningsbidraget per styk stiger, så kan vi se, at dækningsgraden også stiger hernede. For nu er der altså en større procentdel af salgsprisen tilbage, end der var tidligere. Så dækningsgraden stiger også hernede. Så kan vi gå herover i scenarie 3. Der havde vi en stigning i de variable enhedsomkostninger. Det vil sige, at når vi så regner dækningsbidraget per enhed ud, så falder det til 6.500, fordi at de variable enhedsomkostninger nu er steget fra 5.000 til 8.500. Så kan vi gange det op på
totalen. Igen, omsætning er det samme som udgangspunktet, fordi salgsprisen er den samme og mængden er den samme. De variable enhedsomkostninger er nu steget, fordi enhedsomkostningerne er steget fra de 5.000 til de 8.500 per styk. Det giver nu 425.000 i variable omkostninger. Når vi trækker de variable omkostninger fra omsætningen, så får vi et dækningsbidrag på 325.000. Vi kan altså se, at hvis omkostningerne stiger, og alt andet lige, så falder dækningsbidraget per styk, og det resulterer i, at dækningsgraden også falder. Når vi ganger det op på mængden, så vil dækningsbidraget i alt også være faldet i forhold til udgangspunktet. Det er ikke alle opgaverne, I bliver bedt om at regne scenarierne ud som her, men det kan være en hjælp til jer til at finde ud af, hvad der sker, hvis I er i tvivl omkring, hvordan I skal løse de opgaver, hvor der er præsenteret sådan en tabel som denne her i Excel-arket, når I åbner det. I den her tabel, der skal I forholde jer til eksempelvis 3 scenarier, 1, 2 og 3, præsenteret her i scenarie 1, 2 og 3 i udregnet form. Der skal I forholde jer til eksempelvis her i række 1, om dækningsbidraget per styk bliver større, uændret eller mindre, når vi ændrer afsætningen. Om dækningsbidraget i alt bliver større, uændret eller mindre, når vi nu ændrer afsætningen. Og om dækningsgraden bliver større, uændret eller mindre, når vi nu ændrer afsætningen. Og i det her tilfælde så er afsætningen jo blevet større. Og der har jeg sat nogle krydser hernede, og vi kan se, at dækningsbidraget per styk det er uændret. Det kunne vi se der, fordi hverken pris eller omkostning ændrer sig. Så kan vi se, at dækningsbidraget i alt, og dækningsbidraget i alt, det blev større, fordi vi solgte flere styk, og vi tjente det samme per styk, det vil sige, at vi står tilbage med flere penge mellem hænderne. Dækningsgraden, den var uændret, fordi vi tjener stadigvæk det samme i procent af hver styk, vi sælger, og den samlede mængde. Så jeg har altså sat krydser her i række 1 i forhold til det, der er sket i scenarie 2 med dækningsbidrag, dækningsbidrag per styk, dækningsbidrag i alt og dækningsgrad. I scenarie 2, den forholder vi os så til i række 2 her, at dækningsgraden den blev større. Vi havde jo en pris, der blev større, en salgspris, der blev større, hvilket gjorde, at vi fik et højere dækningsbidrag per styk. Derfor er den større. Når dækningsbidraget per styk bliver større, og vi sælger det samme antal, så bliver dækningsbidraget i alt også større. Så derfor er der også sat kryds i større hernede. Når vi så kigger på dækningsgraden, det var den vi havde hernede, jamen når dækningsbidraget per styk det bliver større, så bliver dækningsgraden også større. Så det var løsningen hernede i forhold til scenarie 2. Når vi kigger på scenarie 3, så kan vi se, at her på linje 3, at dækningsbidraget per styk det blev mindre. Det var jo det, vi fandt ud af, fordi at omkostningen den steg. Det vil sige, at dækningsbidraget det blev mindre. Der er mindre af salgsprisen tilbage, når vi har betalt omkostningen, fordi omkostningerne er steget. Dækningsbidraget i alt det blev også mindre, fordi når vi tjener mindre per styk og sælger det samme antal styk, så må vi også stå tilbage med mindre kroner og øre i alt. Og vi kan se, at dækningsgraden også bliver mindre end udgangspunktet, fordi vi nu tjener mindre per enhed. Så den procentvise andel af salgsprisen, der er tilbage, når vi har betalt for de variable omkostninger, den er nu på 43%, altså mindre end udgangspunktet på de 66%. Hvis I har behov for at lave udregningerne her, for at kunne løse de her afkrydsningsopgaver, så er I selvfølgelig velkommen til det, men det er ikke et krav. I kan godt løse de her ved bare at forholde jer til, hvad der skal ske. Det er helt op til jer. Jeg håber, det hjælper, og I kan komme i gang med opgaverne. God fornøjelse.